Selvom man er ung, så er der måske nogle andre parametre, der er i spil, og det er sådan noget som, at man er mere risikovillig, man er mere villig til at udforske, man prøver ting af. Der er jo rigtig mange, der for eksempel har prøvet at ryge hash, men som ikke nødvendigvis fortsætter med at ryge hash, fordi man røget det en gang. Det er noget, man prøver af. Og sådan tænker jeg også, det er med fantasy. Når det så er sagt, så ved jeg også godt, at der er rigtig mange, som tager fantasy som en fast bestanddel af det at gå ud. Eller der er nogen, der er så afhængige, at de er nødt til at tage en lille dosis hver 3. time, for simpelthen at ikke få abstinenser. Så når man er ung, så er der en lidt større tendens til, at man mener, at man er udødelig. Det er simpelthen ikke, man har ikke forstået endnu, at vi også skal herfra igen. Når man så tager det, så er der selvfølgelig ikke nogen tvivl om, at man er i en risikozone for, at man fremskynder processen i forhold til at skal herfra igen. Så der er en risiko for, at man kan dø af. Ja. Så det næste? Det er ikke så lige til at styre doseringen af lige netop fantasy, fordi at forskellen fra en dosis, hvor man opnår ønsket virkning, til at man kan få en overdosis af det, den er ekstremt lille. Jeg tror, det er det stof, jeg selvfølgelig også heroin, men det er det stof, hvor forskellen er mindst i forhold til, om det er rette dosis, eller om du kan risikere at gå ind og dø af det. Så til spørgsmålet om, hvordan man doserer den, der tror jeg, man skal være trænet. Der er rigtig mange af dem, der producerer det selv. Eller drikker GBL, altså i det folk kender som fælderens GBL, drikker heller derfra. Altså, og der kender man jo doseringen, hvis man ikke har været uheldig at få en overdosis første gang. Eksempel, jeg sådan helt konkret kender til, det er en som har sagt, at han troede, han havde sex med en kvinde. Og han mente simpelthen, at han havde sex med en kvinde. Men der var ikke nogen. Altså, du kan jo risikere at dø, og så måske blive genoplivet, og så har din hjerne manglet ilt i et eller andet tidsrum, som gør, at du får en hjerneskade.